jorden. Hvor skal jeg til den? Så var væk nu. Ah, det er ikke. Nå, nu. Der sker ikke en skid. Ryge lidt den på hele her. Ja. Så hopper den helt ned i, så der står benzin her oppe. Ja. Forresten. Det var nice. Det var stop. Indtil du bare lige til Lund. Du kunne se Lund. Vi kan få bruge en snorbind fast til den. Så der. Hej Christian. Jeg har noget snor med. Jeg kan sætte til. Ja. Kan du bare skubbe ned? Åh, sejt! Åh, Svend! Lad det! Fire! Åh, sejt! Jeg ved hvad. Sæt du ud! Åh! Hvad? Der er hvad? Hvad så? Det er jo ikke. Okay. Jeg er ikke bare brænder. Og så er det godt. Jeg er derovre. What? Lad være! Jo! Min far kører jeg på vej. Det er ikke lige for, at han er gået i tandsmarker. Lad være! Wow! Det gør Åh, det var... det var det. Ja. Nej, det er muligt, at jeg kan. Prøv lige bare. Lad være. Og så jeg slukker lige flasken. Er du varm, Christian? Man er flæk i den. Jeg skal slukke for den. Prøv lige slukke det, ja. Jesper! Okay, nu. Nej, det var med lille. Kom han herude. Nej, lad være. Jeg kan gå på flasken. Sluk det over, Christian. Det kan du godt slukke. Lad være. Det er flasken, der brænder endnu. Så står jeg på! Fuck, det er varmt. Det var ikke koldt. Møde. Fuck, det er varmt. Fuck, det er så sejt ud. Så det er i flasken. Det der flaske, det var fuldstændig fløk. Så skal I væk, jo. Det var ikke lille. Altså, det var lidt frugt tilbage, hvis der. Ja, bare lad være. Synes, lad være. Det var lige spiller for selv. Prøv at vende den om. Ja, bare lad være, så der. Vi ses, Lars. Ja, okay, prøv at vente. Det kommer helt lige snart ret ved det. Så fyrer den der bare. Boom! Prøv at bestå den der med foden. Wow! Det ser godt lige sådan ud. Så var det. Hvad?